Vi er en virksomhed, som producerer og sælger mobile barrierer mod oversvømmelse. I Danmark er det kendt som de her water tubes, der er blevet anvendt under de forskellige storme. Som virksomhed tænker vi meget på CSR. Altså, det er en del af DNA'et i vores virksomhed, det her med at beskytte mennesker, miljø, kritisk infrastruktur. Og gå skridt videre har været en naturlig del for os, altså det at tænke på bæredygtighed. Det er en sund tankegang. Det er med til at udfordre os selv som virksomhed, med til at sikre, hvordan kan vi innovere, hvordan kan vi anvende ressourcerne yderligere effektivt. Og det vil sige, i den forbindelse har det været en sund proces, hvor man ligesom er i gang med at slibe kniven, og sikre, at man bliver ved med at slibe kniven, sådan, så man kan stå skarpt og også konkurrencedygtigt på forskellige markeder. Vi har set meget i forhold til bæredygtighed, også i forhold til vores markedsføring, og rent faktisk har vi vundet et udbud i Holland, baseret på vores evne til at producere og agere bæredygtigt. Så ja, du kan sige, det kan godt være tungt i starten med, at man går i gang med det her, fordi det kræver ressourcer at tænke anderledes. Det kræver ressourcer at udfordre sig selv. Men vi har også set, at vi kan bruge det aktivt, og at rent faktisk det kan være med til at skabe nye kunder.